Kører det? Ja, jeg tror det kører. Hej. Nytår. Tillykke alle sammen derude med det nye år. Det bliver spændende. Nu må man ikke ryge på YouTube. Nu er det offentlige rum. Jeg vil bare sige, det gør jeg heller ikke. Jeg holder op med det. Jeg skal holde op med at ryge. Selvom jeg ikke. Godt nok ryger jeg ikke. Altså jeg ryger ikke. Men derfor skal jeg holde op med det nu. Og det er mit nytårsforsæt. Kig lige væk. Ja. Det er mit nytårsforsæt. Jeg skal holde op med at ryge. Og albustød, mand. Gønnas. Hashtag gønnas. Der var en lille pige, der hed Freja, der kom hen til mig og kiggede på mig og sagde, stop med at ryge. Nu! Ellers dør du. Så derfor holder jeg op med at ryge. Det er hilsen til dig, Freja, hvis du er derude. Jasmin har jeg også lov at sende en hilsen til. Det er en anden en, som jeg kender, som også gerne vil have, at jeg stopper med at ryge. Og det gør jeg så. Altså, det er ikke fordi, jeg har jo egentlig aldrig rådet. Det er så forvirrende det her med det der politisk korrekthed, sådan noget der. Nå, men jeg stopper i hvert fald. Og ja, man kan dø af det. Det kan man virkelig. Og det er faktisk tragisk. Jeg kendte engang en, som faktisk døde af det. Han tog på værtshus, og så sad han en halv nat og drak 16 whisky, tror jeg, og 10 guldøl. Et par rom og cola og en citronvand. Satte sig ud i sin bil, kørte, tændte en smøg, bang, lige ind i en betonpille. Ja, skulle aldrig nogensinde have røget. Så derfor skal det stoppe. Lige 2 sekunder. Det var godt. Men jeg vil faktisk gerne, når jeg nu sidder her og skal holde op med at ryge, og det er nytår, så vil jeg gerne sende en hilsen til alle mine følgere ude i det ganske danske land og sige, at jeg har prøvet at stille op til talent. Danmark har talent. Det gik ikke så godt. Nej. De kunne ikke bruge mig. De spurgte, hvad jeg kunne. Hvad er dit talent? Var det en eller anden dame, der spurgte en eller anden til de der sminkedukker, de har rendet derovre i tv i byen. Hvad kan du? Hvad kan du noget? Så ja, jeg kan. Jeg kan være på YouTube. Og det er hammergod til. Og jeg kan snakke længe. Og så sagde hun, at det var ikke noget, de kunne bruge til noget. Så der var jeg ude. Inden jeg overhovedet kom ind. Det er kaffe. Kaffe. Det må man godt på YouTube. Nu er jeg jo skolelærer, så jeg drikker jo rigtig meget kaffe i løbet af en dag. 10-12 kender. Faktisk nødvendigt. Så bliver man hamrende træt af at være skolelærer. Nå ja, I har jo ferie 30 dage om måneden. Nej, det har vi faktisk ikke. Det har vi faktisk ikke. Vi knokler. Hver eneste dag. For din skyld. Hvorfor for din skyld? For det. Sådan er jeg bare. Nytårsaften. Det bliver hyggeligt. For hvis I undrer jer over, hvorfor jeg er meget alene, når jeg laver YouTube, så er det altså fordi, min kone har forbudt mig det. Hun siger, jeg må ikke mere. Hun siger,
Folk tror, du er åndssvag, mand. Folk tror virkelig, du er sindssyg. Folk tror, du skal have piller. Voksen mand. Folkeskolelærer. Egen bil. Garage. Cykel. Alting. Kan jo ikke bare sidde i YouTube som en anden idiot. Det kan man så godt, åbenbart. Det kan man så godt. Men det synes hun ikke er nogen god idé. Hun vil gerne have, at jeg stopper. Jeg har ikke sagt det direkte. Hun har ikke sagt, stop in the name of love. Det har hun ikke sagt. Nej, hun har sagt noget med, jeg vil ikke blande sig ind i det. Agtigt. Så hold dig ud af det. Jeg er da ligeglad. Det tør jeg godt sige, fordi jeg er alene hjemme. Eller, jeg er ikke helt alene hjemme. Hun er ude gå med hunden. Min datter er hjemme. Min datter, hun siger også, at hun er flov over mig. Mange mennesker, jeg møder, siger, det er overhovedet ikke sjovt. Nej. Faktisk er det ikke meningen, det skal være sjovt. Men hvad laver du det så for? Ja. Jeg keder mig simpelthen. Fordi vi skolelærer, vi har simpelthen alt for meget fedt. Jeg mener, vi har alt for meget, eller livet er for stort til mig. Hashtag too big for life. Life too big for me. Så der er simpelthen så meget tid, og så lidt to do. Så kan jeg lige så godt YouTube. Ja. Og hvis du synes, at det er åndssvagt, hvis du synes, at jeg er bimblende skør, og hvis du synes, jeg er sådan en eller anden selvforherligende idiot, der bare gerne vil have mine 15 minutes of fame, det kan godt være, det er rigtigt. Men lad mig da om det. Jeg har faktisk tænkt på at lave sådan noget fjernundervisning på YouTube, hvor jeg sådan underviser folk i det, jeg kan. Så kunne jeg lade være med at gå på arbejde. Så kunne jeg sidde hjemme. Så kunne jeg bare optage en masse film. Så kunne jeg sætte det ud. Det gider jeg sgu heller ikke. Det er kaffe. Nå, hvad skal vi snakke om? Jo, jeg har faktisk syet eller en gang med at sy en hånddukke. Sådan en. Som jeg så kan snakke med. Goddag. Det bliver hyggeligt. Fordi jeg er sådan en slags buktaler. Ja, det er super godt. Skal jeg vise lidt af mit show? Nej, det kommer senere på YouTube. Det jeg gerne vil, det er at sige godt nytår til jer alle sammen. Og så vil jeg sige, at det er vigtigt at prøve på at se, om vi kan sprede noget glæde på en eller anden måde. Også det er helt i orden, når vi selv bliver til grin. Det gør ikke noget. Det vigtigste, det er, at der er nogen, der synes, det er hyggeligt. Og jeg synes, det er hyggeligt af YouTube. Det behøver ikke at være sjovt eller morsomt eller noget som helst. Det er bare sjovt. Min familie kan ikke lide det. Mine venner har forladt mig. Mit hus bliver bombarderet med sten hver aften. Og ham Sten, han har eddermame ondt i hovedet nu. Men der er nogen, der synes, det er hyggeligt. Blandt andet mig. Måske endda kun mig. Men det er ligeglad med. Jeg har det godt med det.
Godt nytår derude. Rigtig godt nytår. Pas på hinanden. Så ses vi i 2015 med mit nye show, med min fjernundervisning og med nye gode råd til, hvordan det er at være menneske. Ja, lad os kalde det. Rigtig godt. Shubang nytår. Hashtag New Year. Eller noget. See you.